lille prik, der vokser i maven hos sin mor. Så vil man ud og have en prik og vokse sig endnu mere stor. Man sutter mælk af sin mors bryst, sutter på alting, for munden har lyst til at gumle på fingre og klodser og kager. Og mærke, hvordan alting føles og smager. Man rejser sig op og tager fat på det hele. Vil du bytte? Vil du smage? Skal vi dele? Dybt, dybt inde i en mørk grøn skov, lige ned til stranden, lå et vidunderligt slot på en græsplæne, som var så stor, at man ikke kunne se fra den ene ende til den anden. På dette slot boede en konge og en dronning, og alle deres piger, og alle deres mænd, og alle deres hunde, alle deres heste, deres høns og deres katte. De var så mange dyr og mennesker, at det var en helt lille verden, og faktisk så kaldte de også slottet for verden, selvom der var en større verden udenfor. Men den havde de ikke set, de havde kun hørt om den. Og pyt med den, sagde kongen, for de, som ikke bor her, må alligevel være så tosset, at vi ikke vil have nogen glæde af at lære dem at kende. Sådan er der jo mange, der tænker. De tror hver for sig, at de er de klogeste, at de bor det bedste sted, og at de lever på den rigtigste måde. Selvom nogen spiller violin, og nogen andre fanger fisk, og nogen optræder i cirkus, og nogen kører på hundeslæde. På slottet havde de også deres egen måde at leve på. Det var kongen og dronningen, som bestemte alting, og sådan havde det altid været. Tjenestefolkene levede, som de fik besked på. Ellers kan de ikke finde ud af, hvordan man gør, sagde kongen, og der var ingen, der sagde ham imod. Man kan sige, at kongen og dronningen havde ferie hele året, for de behøvede ikke at arbejde. Det gjorde deres folk for dem. Hvis kongen for eksempel fik lyst til at spille klaver, så lå han være. Han bad en anden gøre det. Og hvis dronningen hørte, at en eller anden bog var god, så sagde hun til en hofdame, den kan du gå ned på biblioteket og læse. De behøvede ikke engang at kigge på solnedgangen eller snuse til de dejlige blomster, for det havde de folk til. Når man er konge, behøver man ikke gøre noget selv, sagde han. Hvor er du klog, lille mand, sagde dronningen. Ja, sagde kongen, og der er jo så meget, man kan lave her i livet, at man alligevel ikke kan nå det. Og faktisk nåede han ikke nogen som helst ting. Sommetider nåede han ikke engang at komme op om morgenen, men lå bare i sin seng, til det var aften. Og så kunne han jo lige så godt blive liggende til næste morgen. Ikke også, lille kone? Jo, sagde dronningen, som lå ved siden af ham. Det er det eneste rigtige. Når kongen og dronningen skulle spise, ville de kun have det allerbedste, og de ville kun have en lille bitte smule af hver ting. I køkkenet arbejdede 100 kokke, og ved spisetid blev det store bord i spisesalen fyldt med 1000 forskellige retter mad. Der var alle slags fisk, alle slags supper. Der var fasansteg og harestej og flæskesteg og oksesteg og luftsteg og vindfrikadeller og små bitte kødboller i skarpt trav. Der var pandekager med syltetøj og pandekager med is, og der var pandekager, som smagte så godt, som man slet ikke behøvede at fylde noget i dem. Og der var dit og der var dat, og der var meget, meget mere. Men kongen syntes ikke rigtigt, der var noget, han kunne lide, bortset fra chokolade. Så det spiste han. Chokolade om morgenen, og chokolade til frokost, og chokolade til aften. Og midt om natten vågnede han måske sommetider og spiste et lille stykke vingummi. Dronningen kunne kun lide isdessert, og den skulle være pyntet med syltetøj og have lys på toppen, men hun spiste kun en lille bitte smule. Og som tiden gik, blev kongen og dronningen blegere og blegere og mindre og mindre, og de følte sig syge og trætte. Hvordan kan det være, spurgte kongen, jeg spiser kun det bedste af det bedste. Hvorfor bliver jeg ikke stor og stærk og glad? Måske skulle du spørge lægen, lille mand, sagde dronningen. Det kan være, vi mangler lidt sund medicin. Men lægen ville ikke give dem nogen piller. Hvis man vil være sund og rask, skal man spise noget sundt og leve et sundt liv, sagde han. Jeg har aldrig hørt magen, sagde kongen. Vi spiser kun det bedste af det bedste, og det fineste af det fineste, og vi hviler os hele dagen.
Nå, men kender de ikke den gamle sang, sagde lægen. Den allerstørste konge og det allermindste barn bliver nødt til at få mad. For det vi får at spise, det vil historien vise, er det som giver os kræfter og lysten til at tænke eller få et dejligt bad. Ja, ja, min gode majestæt, det hele hænger sammen, og maden hører med. Og man kan sagtens sige, at ost og brød og venner, historier og musik, og grønt og appelsiner, er grunden til vi griner. Og maven, den er vigtig, for man skal spise rigtigt og få det hele med. Han nok af proteiner, jamen kakko vitaminer, er det som giver os kræfter og lysten til at tænke eller tage et dejligt bad. Jeg kender ikke nogen gammel sang, sagde kongen, og jeg vil heller ikke høre den, og jeg vil ikke høre på mere sludder. Jamen hvis kongen ikke vil tro mig, så kan kongen låne min bog og selv læse den. Det kunne se kønt ud, sagde kongen. Jeg har aldrig læst en bog, og det kommer jeg heller ikke til. Men jeg vil lade en tjener kigge i den, og så kan han fortælle mig, hvad der står. Og så læste tjeneren om alle de ting, man skulle spise og drikke, hvis man ville leve et ordentligt liv. Og han sagde til kongen, man skal spise grøntsager og frugt og kød og fisk, og man skal drikke mælk, og man skal... Stop, sagde kongen, jeg får ondt i hovedet. En ting ad gangen, jeg kan ikke tåle at høre om al den mad. Nå, men så er der for eksempel gulerødder, sagde tjeneren. Ja, hvad er der med dem, råbte kongen. Ja, de er sunde, sagde tjeneren. Det står i bogen. Det lyder tosset, sagde kongen. Hvad står der mere? Fisk er sundt, sagde tjeneren. Er det virkelig sandt, sagde kongen. Det må jo prøves. Og der står også, at brød er sundt. Ej, hør nu her. Det kan jo ikke være sundt alt sammen, sagde kongen. Jo, sagde tjeneren. Og kød er også sundt. Det står også i bogen. Tak, sagde kongen. Det vil jeg se, før jeg tror det. Kald på alle mine tjenere, for nu skal der arbejdes. Og så fik hver eneste tjener og hver eneste tjenestepige noget at lave. En blev sat til at spise gulerødder. En skulle fylde sig med rødspætter. En skulle kun spise sild, og en anden fik torsk morgen, middag og aften. En skulle spise så meget brød, som han kunne proppe i sig, og en blev sat til at gumle oksesteg hele dagen. Der var en pige, som blev sat til at drikke 20 liter mælk, og der var en anden, som fik besked på at spise et bjerg af kartofler, og ingen måtte holde op, før kongen sagde stop. Men selvom det stod i bogen, at det hele var meget sundt, fik de alle sammen ondt i maven, og de blev så trætte og sure. Det kalder jeg en bog, sagde kongen. Står der overhovedet ikke noget fornuftigt i den? Jo, sagde tjeneren, der står også, at man skal sørge for at bevæge sig, og at det er sundt at løbe og svømme og hoppe og klatre i træer. Sæt straks nogen i gang med det, sagde kongen. Og så var der en pige, der blev sat til at svømme, og hun svømmede og hun svømmede, og det hjalp ikke, at hun sagde, at hun frøs og gerne ville op og tørres, for nu skulle det prøves, om bogen var så klog. Og der var en tjener, der blev sat til at løbe rundt i parken, og han løb, og han løb, og han løb, og når det var aften, så var han så træt, så han kunne stå op og sove. Og der var en anden, som blev sat til at hoppe, til han væltede, og der var en, som måtte klatre i træer, til han skvattede ned. Men blev de sundere og gladere? Mens tjenerne hoppede og klatrede, og pigerne svømmede og løb og spiste og drak, hvad de havde fået besked på, lå dronningen og kongen i deres senge og følte sig så trætte. Jeg synes ikke rigtigt, det nytter noget, sagde dronningen. Næ, sagde kongen. Vi kan nok ikke få det bedre, men lad os vente et par måneder og se, om der sker noget. Nede i slottets stalle boede en fattig pige, som var så lille, at alle kaldte hende for Prik. Hun havde ingen mor, og hun havde ingen far, og der var ingen, der vidste, hvor hun kom fra. Sommetider passede hun hestene, og sommetider malkede hun køerne, men der var ingen, der bad hende om noget, og der var heller ingen, som sagde tak, hvis hun hjalp dem. Det var nærmest, som om hun ikke var der. Hun var så lille, at man ikke rigtig lagde mærke til hende.
Da alle de andre blev sat til at arbejde, glemte de Prik, og hun kunne gøre lige, hvad hun havde lyst til. Hun kunne drikke mælk, eller svømme, eller spise gulerødder, eller hun kunne lade være. Det var hip som hap. Prik kunne ikke forstå, hvad det var, som skete på slottet, for der var ingen, som havde fortalt hende noget. Hvad laver du? Spurgte hun pigen, som lå i søen. Jeg svømmer og svømmer og svømmer, det er så sundt, sagde pigen. Det må jeg da også prøve, sagde Prik. Så sprang hun i vandet og gjorde ligesom pigen. Og hun lærte sig at svømme på ryggen og på maven, og hun dykkede helt ned til bunden og kom op igen som en prop. Nej, hvor sjovt, sagde hun, og så kravlede hun op og tørrede sig i solen, for hun var jo ikke på arbejde. Hvad laver du? Spurgte hun tjeneren, som sad på en stor bunke gulerødder og tykkede og tykkede. Jeg spiser gulerødder for at blive stor og stærk, sagde han. Det må jeg prøve, sagde Prik, og så spiste hun et par gulerødder og stak nogle flere i lommen og gik videre. I kongens store bibliotek sad der tre tjenere og læste. Hvad laver I? Spurgte Prik. Vi læser og læser for at blive kloge og sunde. Hvad står der i bøgerne? Spurgte Prik. Det har vi ikke tid til at undersøge, for vi skal læse alle de bøger, der er på slottet. Og hvis der står noget i den ene bog, så står der nok noget andet i den anden. Og så kan det være lige meget. Men vi kan lære dig at læse, og så kan du selv se efter. Så lærte Prik alle bogstaverne og begyndte at læse, og hun fandt nogle bøger, som var fulde af historier, og de gjorde hende meget klogere. Ude i haven mødte hun ham, der klatrede i træer, og hun fik lyst til selv at prøve. Først kravlede hun ned på de nederste grene, men så blev hun dygtigere og klatrede højere op, og til sidst kom hun helt op i toppen af det store træ, og derfra kunne hun se verden, og hun opdagede, at der var andre slotte og andre byer og andre mennesker og dyr end dem, hun kendte, og det havde hun aldrig vidst. Som dagene gik, fik Prik prøvet alt muligt. Hun lærte at hoppe og løbe, hun lærte at spille klaver, hun spiste lidt brød, hun spiste lidt fisk, lidt frugt og lidt kød, og mens de andre blev trættere og trættere, blev hun sundere og sundere og dygtigere og gladere. Manden, som kun fik gulerødder, blev derimod mere trist, og som om det ikke var nok, så blev han også gulerodsfarvet og så underlig ud. Pigen, som spiste rødspætter og rødspætter og rødspætter, fik kvalme og sad og græd, og han, som var blevet sat til at hoppe, væltede hele tiden og fik ondt i benene. Kongen og dronningen lå i deres store seng og kunne ikke forstå et kuk af det hele, og de blev trættere og trættere. Tjenerne og tjenestepigerne faldt om, hvor de gik og stod. De skvattede ned af træerne, trillede ned af gulerodsbunken og faldt ned fra klaverstolen og sov. De, der læste, sov med hovedet i bogen, og de, der var blevet sat til at spise fisk eller steg, brugte maden som hovedpude. Og til sidst var der musestille på slottet. Den eneste vågne var lille Prik, og hun var slet ikke så lille mere. Hun voksede og fik røde kinder og muskler i armene og benene. Hendes øjne var store og klare, og hun kunne både læse små bitte bogstaver og se fra den ene ende af parken til den anden. Hun kunne spille klaver, hun kunne danse, og hun kunne løbe, og hun kunne hoppe, og det var alt sammen, fordi hun levede så sundt. Når hun spiste fisk, fik hun jod og jern og olie og D-vitamin og A-vitamin, og når hun spiste kød, fik hun protein. Når hun spiste frugt, fik hun C-vitamin, og når hun spiste grøntsager og brød, fik hun plantefibre. Når hun drak mælk og ost, fik hun kalk. Hun fik simpelthen alt, hvad hun havde brug for, og det var jo også lige, som lægen havde sagt. En dag kom Prik ind i kongens soveværelse, og kongen, som var så træt, at han næsten ikke kunne løfte sit hoved fra puden, sagde, hvem er du? Hvorfor sover du ikke? Det er fordi, jeg er vågen, sagde Prik. Det var da mærkeligt, sagde kongen. Spiser du meget chokolade? Nej, hvad er det for noget? Smag, sagde kongen. Der står en hel skål der. Prik tog et stykke. Sagde hun. Og så tog hun et stykke til og sagde, det smager dejligt. Men det er jo ikke mad. Hvad er det ikke, sagde kongen. Det er den fineste mad i verden, det er derfor, jeg ikke spiser andet. Hvad lever du af? Alt muligt, sagde Prik. Jeg spiser lidt af hvert. Fisk og æbler og brød og spaghetti og kød. Jeg kan sørme ikke huske det hele. Ost og mælk og kartofler og porer og appelsiner. Mange, mange, mange ting. Nå, sagde kongen, det lyder mærkeligt. Men du ser jo sund ud. Hvad kan du? Ja, jeg kan hoppe, og jeg kan løbe, og jeg kan svømme. Og jeg kan danse, og jeg kan spille klaver, og jeg er god til at klatre, og jeg kan også godt læse bøger, sagde Prik. Og nu svinger jeg mig en tur i lysekronen. Det var pokker, sagde kongen. Vil du lige fortælle mig det igen?
men Prik, som hang i lysekronen med hovedet nedad, fik lyst til at synge en sang, og hun sagde, at kongen måtte godt synge med. Da sangen var færdig, vækkede kongen sin dronning og sagde, op lille kone, nu skal vi have det sjovt, og allerførst skal vi have noget rigtig mad. Han vækkede de 100 kokke, og de blev sat til at lave alt, hvad der stod i kogebøgerne, og de lavede så meget, at det ikke kunne være på bordet. Men det gjorde jo ikke noget, for der var masser af gulvplads. Og så spiste de. Ikke kun kongen og dronningen, men alle pigerne og alle tjenerne, kokkene og gartnerne og de, som passede dyrene, og de fik at vide, at de skulle huske at tage lidt af hvert. Mens de spiste, stod Prik på hænder og hoppede ned fra en kommode, og de sagde i og næ og åh, fordi hun var så dygtig. Hun læste en historie for dem, og bagefter spillede hun klaver for dem. Og så pludselig gik hun i seng. Hov, sagde kongen, jeg troede, du var sund og rask. Jamen, det er det også, sagde Prik, men man skal jo også sove. Det hele er vigtigt. Brød.